Det er hospitalskloven Victors eget tog. Er der nogen, der gerne vil køre med Victor, så kører det ind på stationen et øjeblik og tager rejserne på. Vent med at stige på, til toget er på hovedbanen. Der står folk og venter. Vi vil gerne have jer på i den rigtige rækkefølge. Og husk at udfylde bagsiden af billetten og aflevere den heroppe på julemandens og hospitalskloven Victors egen scene. Inden her de trækker lod, cirka kl. 15. Det er også omkring kl. 15, at vores borgmester kommer og ønsker jer en glædelig jul. Og tænder lysene på det store juletræ, hvis de der kan finde ud af det. Det er jo spændende, om de kan det. Og der er trængsel på hovedbanen. Vis hensyn. Det er på perron 1 til Borgård. Så er julemandens tog kørt. Og vær klar til at gøre plads til at tog nummer 2 kan køre på perronen. Lokomotivfører til tog nummer 2. Værsgo. Lokomotivfører til tog nummer 2. Værsgo. Kør til perronen. Der er masser af rejsende, der venter. Så overleder jeg underholdningen til Fredensborg Blasengsample med deres dejlige julemusik.